God dag alle sammen, og velkommen til nogle video på RNC. I dag er jeg så heldig at være på besøg hos min kære Lise, som I kan se herovre på min højre hånd. Hej. I dag har vi tænkt os at lave en gæt og grimasse video til jer, hvor vi skal gætte nogle sætninger, som vi har skrevet hver for sig. Hver for sig. Og det er nogen, vi selv har fundet på, det er ikke nogen ordsprog, som I kender til eller noget. Det her, det er bare random shit. Nu kommer min første, og hvordan fanden jeg gør det her, det ved jeg simpelthen ikke. Jeg er el. Hvad fanden der? Jeg har. Ja. En pegefinger. Pikken? Jeg har en finger på større... Nej, jeg har en tissemand på størrelse med min finger. Nej. Jeg har en finger. Jeg har en finger, der sprøjter. Jeg har en finger, som stikkes op i vagina. Ja, en, og så tænder du nal eller et eller andet. Jeg har en finger, der er så stor, så den ikke kan komme op i dit røvhul. En sprøjtende pikken. Nej! Hvad er den her? Den er lille. Den er... En stiv! Jeg er en stiv! Jeg har en stiv! Jeg har en stiv, baby. Har du det nu? Nej. Det har han altid. Så er det din ord, Namin. Nå, om den ord. Jeg har min tur. Lad os så se, hvad Lise har. Ja, den første, jeg har, det er... Skulle du til at fortælle det? Ja. Kæft, hvor dumt, man. Maja. Jeg graver efter guld. Jeg tumler rundt i en tørretumler. Oh. Jeg løber stærkt. Er du sur på mig? Nej! Come on. Jeg peger på dig. Okay, Christian. Nå, ja, for fanden! Jeg tænker, jeg glemte dit eget navn, mand. Okay. Christian danser. Christian fisker. Christian sprøjter. Christian er sindssyg. Christian er frustreret. Christian giver en fattig mand penge, og har ikke råd til en McDonald's-menu bagefter. Ja, endnu en gang! Christians have. Hjælp mig! Det dør seriøst snart. Fuck. Jeg ved ikke, hvad det der det er. Hvorfor piller du ved din... Hold nu kæft! Oh my god! Må jeg godt sige, at det starter med... Jo. Starter med G! Christian gav? Ja! No. Nej. Christian gav mig... Christian gav Lise et snav. Hvad? Hvad fanden kunne du få lidt i det? Jamen, du går sådan her. Nej. Christian gav Lise en. En ule. En oppuslig ule. En fjerugle. En sneugle. Christian gav Lise en sneugle. Og duftede den. Ja, Christian gav sgu da den der sneugle et blow, eller hvad fanden? Hold nu kæft, mand. Brændte jeg sneuglen? Jeg stak mig på sneuglens næb. Jeg kastede sneuglen ud af vinduet. Det regner. Åh, nu kæft, mand! Du ved sgu da godt, hvad du gav mig! Jeg gav dig roser. Ja, tak. Christian gav Lise en sneugle. Og hvor fanden har du overtegnet henne? Det har du glemt at give mig. Nej, jeg gjorde sådan her, så sagde du Oh my god! Kom nu videre livet. Okay, Christian gav Lise en sneugle og en rose. En buket roser. Hvad? Spol tiden tilbage, din ged. Skal vi se tilbage til fremtiden? Hvornår gav du mig dem? Jeg gav dem dig i går. Ja, i går! Sig hele tiden. Lise gav... Nej, Christian gav Lise en buket roser. Nej, Christian gav Lise en sneugle og en buket roser i går. Fuck, hvor er jeg god. Fuck, hvor er du dårlig. Den næste, den gætter du garanteret aldrig. Lise? Yeah. Har store bryster. Har store kasser. Har store patter. Ja! Yeah! Det var sgu da let, fordi det siger han hele tiden til mig. Christian har en lille pik. Tissermand. En dillermand. Ja! Yeah! Fuck, hvor er hun ond, mand. Fuck, den er god, mand. Hold din kæft. Jeg har hende. Den næste gælder hun i hvert fald ikke. Uden tøj på. Jeg er sindssyg. Hvad fanden er det? Et eller andet mail. Jeg er lækker. Ja. Yeah. Nej. Jeg ligner. Ja. Yeah. En mongol. Ja. Yeah. Det har du ret i, det gør du. Nej. Så lidt. Like, hvis jeg er en mongol. Okay. Lise er fuld. Lise svæver.
ben. En computer. Lise svæver på gulvet. Der er ikke nogen regler, der siger, at man ikke må bruge ting her. Lise svæver på en pude. Lise svæver på en lyserød sky. Piger? Hvad? Men. Nå, men. Okay. Men bliver fanget i et net. Hvad er det her? Er det en saballer eller sådan noget? Det er et sky. En sky? Det hedder en sky, men... Du falder gennem skyen. Et ord ad gangen! Du kan ikke ride på jinden. Et ord ad gangen! Men skyet. Men skyerne. Skyer! Du kan ikke lide så rød. Du vil gerne dræbe den hund på puden der. Farve, din du svæver på en lyserød sky, men du kan jo ikke lide lyserød, så det er lidt fucked. Er du sur? Må jeg godt sige det? Ja, du må gerne sige det. Lise svæver på en lyserød sky, men skyer kan jo ikke være lyserød. Gid! Undskyld! Sur, lille bi omkring. Hvad fanden laver jeg den her? Her. Her. Til højre. En skaldet mand. Min far. 6. SS. Min fars. Nej, din fars. Jeg kan ikke mere. Din fars hår er væk. Min far er skaldet. Min far har ikke noget hår. Det er kun et ord i gang. Min far er skaldet. Et ord er skaldet og to ord. What's the matter with you? Hoved. Min fars hår. Min fars knop! Min fars skaldede hoved. Men du skulle ikke sige det. Jeg kan ikke mere, jeg blev sindssyg. Du har ikke noget hår. Jeg er sindssyg. I tror jeg gerne. Sindssyg? Du har min fars skaldede hoved, ikke? Jo. Det var nice, brækker op. Ja, lige præcis! Ligesom min æg! Nå, vi er jo ikke færdige nu. Det var det! Nå! Min fars skaldede hoved sprækker op. Det er dit værste mareridt der. Yep. Jeg kender ham alt for godt. Det næste er... Lise kommer. Jeg kommer ikke endnu, det gør jeg først i aften. Hvor er Lise? To use something. Lise bror. Ja. Yeah. Lise bror Christian. Christians. Dillermand? Dissermand. Diller! Som shippetog. Som blyant. Som malepensel. Ja! Yeah! Der kan komme mange farver ud af den. Jeg tror, jeg skal sætte den her video til 18+. Ja. Yeah. Jeg har... Store ører. Flyveører. Jeg ligner Dumbo. Jeg er Dumbo. Jeg har Dumbo-ører. Ja, yeah, jeg har Dumbo-ører. Er det ikke rigtigt? Jo. Like, hvis jeg har Dumbo-ører. Fuck, hvor gay. Lise skal kysse sig selv. Nej! Hvad fanden er det her? Det er et stykke læb. Oh my god! Kys Lise. Kys pigen. Kys mig. Skal jeg kysse dig? Ja! Yeah. Det er jo lort at føle. Okay. Så! Videre! Du er en sidste! Man nok hellere lige se farvel der. Det var så min gæt og grimasse video med Lise her. Jeg håber, I kunne lide videoen, og hvis I gjorde det, så må I selvfølgelig gerne gøre det der med at like, dele, kommentere og tjekke linksene nede i beskrivelsen. Har du noget, du gerne vil sige til folket her, inden vi går? Nej. Hvis du har ikke noget, du vil sige, hvad fanden vil du så? Jeg skal løfte. Du må gerne bruge en løft mig, hvis du kan. Okay! Wow, Lise, jeg er højt og skræk, Lise! Ej! Åh! Hjælp! Let's go! Bum, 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 bum,